har rundet de 12 subs. Det er ret vildt. Så vi tæller på at blive millionærer. I den har vi nogle venner med. Mille, Clara, Signe, Katja. Prøv at det er vores venner. Og vi skal bryde ind i en børnehave. Ja, men! 12 subs special, så kører vi. Godt, Signe. Okay, bare kom ind. Tak, Signe. Så vi skulle i børnehaven. Det her, det er intet mindre end fodstikke. Hvad Mille, idrætsbørnehave eller hvad? Hvordan? Herhen, der har vi jordbærstuen. Men venner, vi skal lige have en præsentationsrunde. Vi starter med en præsentationsrunde, og du hedder Katja. Og du hedder Mille. Og du hedder Clara. Og du hedder Signe. Du hedder Og jeg hedder Sille, og ja, nu er vi kommet ind i børnehaven. Det er pisse fedt det her, mand. Fuck, det er vildt. Hold nu kæft. Og det her, det er stedet, så julemanden kommer og tager en sutter. Og det er fandme sejt. Nu skal vi have mælkekasser, så vi kan bygge et stort tårn, så vi kan komme op på taget. Ja, men vi laver en trappe her. Og der kommer flere. Kom med kasserne, byg. Jeg vil sige, det er nogle gode kasser. Gode kasser. Jeg tænker en til for tøj. Nej, hallo, faktisk. Og venner, det siger jo, at det her det er aldrig blevet set på YouTube. Wow. Det her det er jo aldrig blevet set på YouTube før, så det her det er jo pisse fedt, ikke? Hold nu kæft. Det er godt. Det var den der. Fuck, det er action. Mega action. Vi mangler den sidste, og så er den bare... Nej, fordi man kan jo kravle op der på den, så I skal bare bygge den ned her. Det er perfekt. Mange der tit spørger os, hvad vi filmer med, og det har jeg bare at sige, at vi filmer med en Canon ESD 637.000 CSGO. Det er noget, mine forældre har betalt om, CSGO, fordi de bor i Hellerup. CSGO, er det Counter-Strike? Det er heller det her. Det er sikkert. Ja, vi filmer med CSGO. Og Freja, hun er simpelthen forsøgskaninen til at gå op her. Hvis jeg dør, så er det fordi 12 så. Hun får ærespris. Hun tager en for holdet. Hun tager en for holdet. Signe, du skal også... Hun tager en for holdet. Jeg tager det Signe. ned på den grå der, når du skal... Ja, nu er der 3 mænd oppe. Nej, hello, Mille, det er fucking grønt. Det der sker nu, det er, at Mille går op, og vi har 3 mænd på taget. 3 mænd, sig hej. Jeg har aldrig prøvet at være her. Og vi har Clara Boy, der står her. Og jeg står her og venter med Clara. Og Mille, hun er på vej op. Clara, hvad får du ikke dør? Ja, men jeg prøver at komme her. Fyr. Silla! Vi mangler kun dig her på The Roof. Hvor er det klart, det her. En for alle og alle på holdet. Prøv at den er tag for holdet. Der er ret langt lige ned. mine læstiske fuselamper. Det er ordentligt tylleren, det her. Jeg håber, at min Calvin sprækker. Så er du en, jeg skulle prale i? Skal vi lige tage en til snappen? Hej for snappen. Hallo venner. Så må man godt lige hjælpe. Jo, en for alle. Jeg kigger langt. Alle for snappen. Ned. Så lyset. Vi drukker! Så ligger vi her. Det var sjovt. Au. Gemmer os fra bilerne. Au. Kommer de igen? Jeg tror for migræne. Jeg tør ikke. Holde den her. Ja. Hallo, min søster. Og det er natbukser, det her. De der Jeppe. De hopper på den bare ned her. Ja, det gør Nikolaj jo også. Det har jeg. Hej, Buffy. Aldrig godt at derhjemme. Den er creepy, den der hund. Hvor kigger den? Sådan går det, når man er på 12 subs mission. Yep. Jo, Så lægger revner på Ripsines bukser. Og jeg tænker bare lige om lidt, så... Ja. Så har jeg filmet den sub special der. Ses om lidt. Og nu er vi kommet ind for i varmen, og vi sidder her og chiller billeder. Men vi tænker, altså, ingen ordentlig afslutning, uden at vi lige fortæller hinandens navn på Instagram, tænker jeg. Så mange. Så vi fyrer. På Instagram, Clara? Jeg hedder Clara_FB. FB, det står altså ikke for fodbold eller Facebook. Hvad hedder du på Insta? Jeg hedder Signe.Christine. Nej, du kan ikke tage min finans. Hvad hedder du på Insta? Jeg hedder M.Lihauke. Det hedder med en blitz på igen. Hvad hedder du, Katja? Hun hedder Katja Krogman. Freja. Freja Lander Jensen. Hvor tænkte du kom hen? Jeg hedder Sille Petersen, både i et ord.
Nu vil vi så sige farvel for denne gang. Vi ses næste gang. Det var lidt sørgeligt.